Jeg går tilbage fra udstillingen. 2,5 km gik langs Rhinen. Og så er der en sti, der fører ned til parkeringsanlægget her, så trængte lige til at få noget luft og røre mig lidt. Og her ser du flyene flyve over. Nu er parkeringspladsen hernede, som nok bliver fyldt op i aften, vil jeg tro, fredag aften. Og så kan vi gå en tur over igennem de andre parkeringsanlæg herovre, som er fyldt op. Men her er der altså lige så langt øjet rækker plads til masser af biler, autocamper rettere sagt, og enkelte campingvogne. Så går vi ind på parkeringsanlægget her, som er fyldt op, som er her. Og jeg kan lige sige, at busserne, der holder herovre, de kører her fra parkeringspladsen, de holder herovre. Og de kører hele tiden gratis ind til udstillingen. Og om aftenen kører de herfra ind til byen gratis. Og man kommer hjem fra byen igen, ganske gratis. Det er en service, de har lavet hernede. Herinde til højre, der holder mest udstillere. Eftermiddag, så der er lidt tomt herovre. Der har vi gæsterne holdende. Der er ikke fyldt op endnu. Det er torsdag eftermiddag. Men det bliver der. Der holder en campervogn derovre, en Deadless, der holder en anden en foran. Men man ser jo straks størrelsen på de her linere. Og det er jo ikke lige en camper, du stiller hjemme i indkørselen. Ja, det kan du selvfølgelig godt, hvis du har en stor indkørsel. Herovre, men nu kan vi se, når vi kommer herhen til højre, der kan jeg se herinde. Der er der altså lidt af en bus, der bare både siderne kørte ud, og der er en tagpavillon, der også kørte ud. Det er noget, man kan få øje på. Nu kommer vi lige over på den anden side af kiggen. Normalt er det sådan, at udstillingen om fredagen, det er en pressedag. Det har det altid været, men i år er den lavet om, sådan, så hvis man giver 35 euro, så må man gerne komme ind som almindelig besøgende. Og det er altså givet problemer, synes jeg, med at have mulighed for at fotografere vognene inde og ude, uden der står mennesker, som skal se på dem samtidig. Det var derfor, man lavede pressedagen. Det var for, at pressen kunne komme til. Der er også toiletter herude ved pladsen. Prøver vi til min række, hvor jeg holder her. Jeg holder lige her. Og så kan jeg se rækkerne dernede af, da jeg kom. Folk der ikke andre end mig. Stort set holdt det en enkelt til. Nu er det altså kommet.
det er stadigvæk presserækken, den vi er i her. Og herovre, der kører gæsterne ind, de besøgende. Og herude er det altså godt at sidde og se noget. Det bliver lidt senere i dag, fredag. Folk kommer kørende fri fra arbejde. At de så kommer ud og begynder at trille ind. Det er altid spændende at se. Så. Du kan se, jeg har jo en ekstra lås her, og der er strøm. Der er kun strøm på de her pladser, pressepladserne. Der er der nogle strømstik, spildvandstrang og så videre. Bilen skal holde herude. De skal holde specielt. Alle dem i den her række skal have fronten samme vej, så de kan komme ud, hvis der sker noget. Og dem over på den anden side, de skal have fronten mod den anden vej, så de kan komme ud dernede. Så det er reglerne.